кусок сахара. И взял меня на руки. Я его обняла сильно, и все, и он меня уже... Godt, at de er interesseret i noget, som er sket, og at de eventuelt også kan give det videre til deres efterkommere. Jeg er blevet så undskyld i 63 år nu. Could I squeeze one last apology out of the Germans, and then we can say, that's it? Yeah, because I'm Jewish. Oh. I don't have to apologize. I'm Jewish. Oh. I don't have to apologize. Tom Jørgensen, som historiker, der beskæftiger dig med det her, kan du ikke dele den bekymring, der bliver udtrykt i Jewish Chronicle, for at det her kan give på en lidt bagvendt måde ganske vist revisionisterne vind i sejlene? Men altså, jeg synes, at man i Mellemøsten havde en pointe, og også i islamiske kredse her i Danmark havde en pointe, når man pegede på, jamen, så, I vil jo ikke have, I vil jo ikke have, at man snakker så, om holocaust. Så det, du siger, er, sidste år var de imellem. David Irving, historikeren og amatørhistorien, dilettanten, ja. Som engang var en ringhistoriker i øvrigt, ja. Han får så 3 års fængsel i Østen. Det er sgu ikke godt, når vi samtidig forsvarer ytringsfriheden. En optimistisk pointe i, at selv kompetente historikere kan blive dilettanter med ordentligt. Når de kommer i udtalelsen, så er det i høj grad for at gøre opmærksom på, at man faktisk i udlandet er stødt over og kan ikke forstå, at Danmark ikke har forbudt holocaustbenægtelse, at det ikke er strafbart. Det kan folk se. Det er svært at fatte det. Det er muligt, at det er svært for udlandet at fatte, men ytringsfriheden her er ukrænkelig. Og hvis folk vil benægte holocaust, så kan du og jeg og Adam synes, det er forfærdeligt, men så skal de have lov til det, og så skal den efterfølgende debat vise, at de ikke har ret, holocaustbenægterne. Og gå i den retning, som Tyskland eller andre lande har, og vil indskrænke ytringsfriheden, og ligesom gøre det ulovligt at have nogle holdninger, er en meget, meget farlig vej. For hvor går grænsen? Hvem skal bestemme, hvor grænserne går? Og hvis det næste gang er nogen, der påstår, at kommunisterne og Mao og Stalin aldrig udryddet nogen, så ville vi jo synes, det var forfærdeligt, hvis de skulle dømmes på samme måde. Vi må ikke begrænse ytringsfriheden. Er vel ikke lige frem, hvad skal vi sige, en helgen? Altså det der med Israel, det er jo sådan, at han har jo aldrig nogensinde sagt, at man skal udrydde hele Israel, at de skal dø, israelerne. Det han har sagt, det er, at det ikke skulle eksistere på verdenskortet. Det vil sige, at det ikke skulle eksistere som et land. Og det har han, og holocaust, det har han benægtet, men altså det har han vel sin frie ret til at benægte, der er nogen, der tror på det. Kan du støtte som en borger i Danmark det? Ved du hvad, jeg kan sagtens støtte, at ikke at man benægter holocaust, men at benægte, der døde 6 millioner jøder. Det tror jeg da heller ikke på. For hvis det var, at der døde 6 millioner jøder, hvorfor må man så ikke efterforske i det den dag i dag? Dem, der stiller spørgsmålstegn eller efterforsker i det i dag, de bliver sat i en ret domstol. Og er det rigtigt? Er det demokrati, og er det ytringsfrihed? Kan du støtte som en borger i Danmark det? Go ahead, Mr. President. Continue what you are doing. No! You have to show Muhammad, Mr. President! Mr. President, we're awaiting your orders! Sir, just think about what you're doing to free speech! No, think about the people who can get hurt! I don't know who to listen to! Okay, I'll make it easy for you. Pull the Muhammad episode, now! Okay, I'll listen to you. Julie! No! Wait! You can't listen to him! He's a lying, deceitful monster who only wants Family Guy off the air! But he has a gun. You can't do what he wants just because he's the one threatening you with violence! Aujourd'hui, un néo-nazi dira les chambres à gaz, ça n'a pas existé. Il y a 10 ans, personne n'aurait dit ça. Personne. Il y a quelqu'un qui dit simplement un mot de travers sur la Shoah ou du Shoah business. Quelqu'un qui essaie de déformer la Shoah, on cogne. On n'a pas peur de frapper. Parce que ça, c'est 6 millions de morts. Thank you.
As a result of the recent growth of anti-Semitism in the United States and throughout the world, there is an immediate need to train Jews to be professional fighters. Those who attempt to poison and destroy my brothers, and you will know my name is the Lord, and I lay my vengeance upon thee. You can't do what he wants just because he's the one threatening you with violence. Ytringsfriheden her er ukrænkelig. Kan du støtte som en borger i Danmark det? Flere og flere unge tvivler på eller benægter, at holocaust overhovedet har fundet sted. In Krakau ging vor einem polnischen Gerichtshof der Prozess gegen die Hauptverantwortlichen für das Konzentrationslager Auschwitz zu Ende. Die Angeklagten sind deutsche Lagerwachen oder Angehörige des deutschen Verwaltungspersonals. Es wurden ihnen unerhörte Gräueltaten gegen die Lagerinsassen nachgewiesen, besonders gegen weibliche Gefangene. Insgesamt kamen nahezu 300.000 Menschen verschiedenster Nationen im Konzentrationslager Auschwitz um. Das Gericht verurteilte 23 Angeklagte zum Tode, 6 zu lebenslänglichem Gefängnis, 10 zu längeren Gefängnisstrafen, einer wurde freigesprochen. Das Konzentrationslager Auschwitz bleibt als Mahnmal der Schande so erhalten, wie es heute steht. Zum bleibenden Gedenken an seine 300.000 Opfer. Altså historieskrivning er jo noget, der ændrer sig hele tiden. Den tyske og den vesttyske dengang. Den tyske historieskrivning er konstant i gang. Jeg kan sagtens støtte, at ikke benægte holocaust, men at benægte, der døde 6 millioner jøder. Det tror jeg da heller ikke på. For hvis det var, at der døde 6 millioner jøder, hvorfor må man så ikke efterforske det den dag i dag? Telling the truth. Well, I wasn't, because my belief was in me that I was telling the truth. But it really, in reality, I wasn't telling the truth. In reality, I wasn't telling the truth because she didn't throw the apple to me. But in my mind, I believed she did. When have I ever ripped on you for being a Jew? Netop for at forhindre misinformation om 2. verdenskrig og stoppe holocaust-fornægtelserne, så er der nu kommet en ny dansk hjemmeside, holocaust.dk. Og Lisbeth Halvorsen, den står I bag. Hvor udbredt er det i dag at tvivle på, at jødeforfølgelserne og holocaust har fundet sted? Det er svært at bevise, eller det er svært, der er mange, der stiller spørgsmålstegn ved holocaust. Tryllebundet foran skærmen og sidder og ser holocaust-dokumentarer om og om og om igen. Det virker som om, det er det eneste, han beskæftiger sig. Altså, hvis jeg sidder og zapper, der kommer en eller anden sådan kronende billeder fra Auschwitz, så stopper jeg også. Og så sidder, altså, jeg får altid at vide, når andre kommer ind i lokalen, sidder du fandme og ser på Auschwitz igen. Ikke? Altså. Og selvom det er over 60 år siden, kan de unge bruge det til noget. Det synes jeg er meget vigtigt, at man sætter fokus på holocaust, fordi at det er sådan en stor del af verdenshistorien. Det kan jo sikkert stadig ske, og vi kan ligesom lære at se. They chose Hamas to rule them. Måske. It's their fault. Det er relevant viden jo. Sikkert, så man ikke gentager fejl og sådan noget. Det er svært at bevise. Eller? Det er noget underligt noget, synes jeg, fordi når vi havde en taler ude, som havde været øjenvidne til det, og vi har lejrene og sådan noget, jeg kan ikke se, hvorfor det ikke skulle være sket. Der er nogen, der synes, at det er overvældende. Hvordan kan det lade sig gøre, at et helt folk, eller den tyske nation og andre med, at de kan blive overbevist om at slå folk ihjel? Det kan det ikke lade sig gøre. Eller sådan. Det kan jeg godt se, at folk måske... Men jeg forstår det ikke.